Hej alle sammen, jeg lavede den her video mega hurtigt. Jeg sad i går og ville livestream, men jeg kunne simpelthen ikke komme ind i Fortnite, da eventet startede, hvor hele mappet forsvandt i et sort hul. Og grunden til, at jeg lavede den her video, det er, fordi der er lige kommet et leak. Der er simpelthen et leak af den Battle Pass trailer, der er. Så jeg synes, vi skal se den sammen og lige snakke om, hvad der sker. Så lad os bare komme i gang med at se den. Tak til alle medlemmerne. Husk at bruge min creator code. Og så lad os lige se, hvad der sker her. Det er simpelthen et leak. Okay, der er både Chapter 2, sæson 1. Hvad sker der for Blob? Okay, Mr. Blob. Okay, det ser helt anderledes ud. Kan man fiske? Okay, der er challenges med at fiske. Hula hop ringen. Kan vi svømme? Vi kan svømme. Vi kan hoppe på det der. Vi kan sejle rundt i både. Kan vi løbe med... vent lidt. What? Okay, lad os lige se den igen. Ved du hvad? Vi hopper lige. Blobfigur får vi sikkert i Battle Pass. Hvad er det for nogle gliders i baggrunden? De er vist nye. En eller anden 8-ball-figur. Er det en... Men den der gun foran... Er det en minigun, der kan heal? Prøv lige at se den her minigun kaste op. Det her, det ligner en minigun, som kan heal. Nej, hvad hedder det? Den kan sikkert heal, den her. Det er en eller anden gun, der kan heal der. Det er jeg sikker på. Men mindre det er et skin... Det her, det er ikke et klassystem, vel? Er det her bare et skin til hende? Det er måske... Okay, jeg læser måske for meget ind i det. Det kan godt være, at det her, det er bare et skin. Og også et skin til gunnen. Jeg kunne ikke helt forestille mig, at det her, det på en eller anden måde var en... hvad hedder det? Et... hvad er det, jeg prøver at sige? Det, jeg prøver at sige, det er, at det kunne være et skin, men det kunne også være en gun, der healer. Det ligner ikke en minigun. By the way, så det kunne være en healing gun. Det jeg skulle til at sige før, det kunne være, at der var nye classes. Lidt ligesom i Apex Legends, men det tvivler jeg på. Jeg tror, det kunne være en healing gun. Det kunne være grineren. Vi går frem. By the way, er det her ikke... Det er ikke en ork. Det ligner en ork fra Counter-Strike, det her. By the way. En eller anden... ellers så se... Den her gun kan jeg ikke huske, om jeg har været. Det kan godt være den tunge assault rifle. Det her, det er forresten et nuclear power plant. Det her, det er et atomkraftværk. Helt ny location selvfølgelig. Meget futuristisk. Her, en eller anden ny version af en rock. Nej, det er en rocket launcher, det her. Det er vist ikke nyt. Igen, nyt område, nye skins. New ways to level up. Medaljer. Scavenger medaljer. Okay, der er medaljer. Jeg tror, det er sådan, når vi spiller, så man gør forskellige ting i et battle royale. Måske man den, der har samlet mest loot i et spil. Gætter på, det er det her viser. Det kan være sådan achievements-agtigt, ligesom på en Xbox. Igen nyt område i baggrunden. Helt nyt område. Kisten så også anderledes ud. Området, det ser ud som, at grafikken har fået et overhaul. Nu ser jeg det i lorte 720 kvalitet, men det kunne godt se ud som, det ligner sådan lidt World of Warcraft-agtigt. Du kan skyde, læg mærke til det. Du kan skyde benzintankene, de eksploderer. Ja. Vi kan fiske. Okay. Giv videre, om vi får liv for at fiske. Og læg mærke til detaljen her nede i venstre hjørne. Hun svømmer. Spil og lås op. Der er, igen. Måske en detalje, vi kan tænke på. Kan man gemme sig i trashcans nu? Er det en ting, man kan? Måske kan man gemme sig dernede. Måske der er steder, man kan gemme sig. Og så, fordi han popper frem. Lige pludselig. Det kan være, han selv bestemmer det. Så det kan være, man kan gemme sig. Igen, grafikken, der er mange flere detaljer i det her map end før, altså af hvad jeg sådan kan se, der er mange flere forskellige typer træer, alt sådan noget. Er der noget her? Nyt område. Vi kan svømme, vi kan hoppe ud fra høje steder, lidt ligesom måske i Assassin's Creed. Nye rewards, ja. Det er en ny reward, måske det samme som at dem der, hvor man kan danse og bevæge sig. Igen, nyt sted. Er det noget? Det er Slurp Factory. Er det en ny version af noget Slurp Factory? Okay, der kan vi se livet på båden, kan jeg se her. Det er en detalje. Gætter jeg på, det er. Med mindre det er hastighed eller noget speed boost. Det her er interessant. Igen har vi hende her med healing. Outfittet, som bærer på en gut. Jeg gætter på, at det er fordi, hvis man er downed, kan man måske bevæge folk. Tag dem op på ryggen og bevæge dem i sikkerhed. Er det smartere end at revive dem? Men det må være et eller andet med, at vi kan revive folk på den her måde.
spændende. Kan vide, om vi ikke taber, man, og, kan vide, om man ikke taber kort. Eller også, kan vide, om der er et eller andet med det her, at der er en healing class på en eller anden måde. Jeg ved det ikke helt. Igen, ny område i baggrunden. Man kan se, der er ikke et fyrtårn. Jo. Er det ikke et fyrtårn? Jo, det er et fyrtårn. Hvad sker der lige her? Det er en eller anden... Det er Omaha Beach, Fortnite-style. Der bliver skudt over det hele. Jeg elsker det her skin, det glæder mig til at se. Jeg er sikker på, at det er en del af Battle Passet. Earn up to 1500 V-Bucks for hvad? Nå ja, det er for Battle Passet selvfølgelig. Er der noget hemmeligt her til sidst, jeg ikke har lagt mærke til? Igen, nyt område, ny skins. Jeg synes ikke, jeg kan se noget, som er sådan nyt gameplay-agtigt. Vi ser den lige igen. Jeg skal lige se, om der er mere, jeg sådan umiddelbart kan sådan gennemskue af nyt. Altså sådan, som vi kan... Åh, måske det allerførste frame her. Er der noget her? Altså, de starter jo selvfølgelig med båden. Jeg kan ikke se andet. Båden, det er den vigtigste nye feature. Båd. Flyver. Okay, vi ser den lige i et. Vi ser den i et i stedet for. Kør! For dalen, kør! Jeg skal nok trykke play. Det går eddermame også stærkt. Achievements. Ny grafik. Eksplosioner. Svømning. Fiskning. Og gemme sig måske. Ej, der er eddermame også meget. Kan jeg se mere? Umiddelbart ikke. Jeg kan ikke se mere umiddelbart, der kunne se nyt ud. Jeg håber virkelig, det der del af den healingvåben, det kunne være super grineren. Tusind tak, fordi jeg sætter med. Husk at efterlade et like. Er I oppe og køre over den nye sæson? Det her, det er en af de vildeste ting, der nogensinde er sket i Fortnite. Det her, det er for fedt. Jeg glæder mig så meget til at spille det her og streame det. Vi skal give den gas. Vi skal se, hvad der sker i det her spil. Hvis det er det healing, så går jeg amok. Hvad hedder det? Vi ses. Husk efter et like. Brug min kode. Tak til alle medlemmerne. Vi ses derude.